Start med at sætte dig godt til rette. Sæt dig eventuelt, så du sidder lidt ud fra stoleryggen. Og hvis det føles okay for dig, så kan du lade øjnene være blødt lukkede. Og ellers lad den være blødt hvilende på et punkt foran dig. Og bring nu opmærksomheden til din kropsholdning. Lad ryggen være nogenlunde rank. Og lad nakken være i lige forlængelse af rygsøjlen. Lad ansigtet være afspændt. Og lad der være tyngde i skuldrene. Og lad hænderne hvile med tyngde i skødet eller på lårene. Og så bring nu opmærksomheden til ballernes kontakt med stolesædet. Og føddernes kontakt med gulvet. Og bring opmærksomheden til dit åndedræt, som passer sig selv, helt uden du behøver at foretage dig noget. Bare mærk, hvordan maven bevæger sig i takt med dit åndedræt. Mærk, hvordan maven og maveskindet spildes lidt ud, når du trækker vejret ind. Og hvordan igen maven og maveskindet flader lidt ud, når du ånder ud. Så undersøg med nysgerrighed de fornemmelser, der opstår i forbindelse med dit åndedræt. Mærk dit åndedræt så præcis som du kan. Og når der er tanker, og du opdager dem, så vend blidt opmærksomheden tilbage til fornemmelsen af dit åndedræt. Bare mærk, sans de fornemmelser, der er knyttet til dit åndedræt, uden at ændre noget på det. Lad nu opmærksomheden brede sig til lydene her i rummet. Og lydene uden for rummet. Og lad dig, mens du lytter, stadig være en fornemmelse af kroppen eller åndedrættet i baggrunden. Og så giv slip på det at lytte. Bring opmærksomheden tilbage til de fornemmelser, der opstår, mens du sidder her. Fornemmelserne af åndedrættet og af kroppen. Det er kroppens understøttelsesflade. Og du mærker fornemmelsen af stolesædet. Og føddernes kontakt med underlaget. Og så bring opmærksomheden til åndedrættet. Og så træk vejret ud i hele kroppen. Ud i alle kroppens dele. Så du mærker kroppen mere og mere. Så du mærker kroppen i sin helhed. Og så om lidt, når jeg ringer med klokken, så lad der fortsat være en fornemmelse af kroppen og åndedrættet i baggrunden, når du begiver dig ud i de aktiviteter, du skal i gang med. Og ved af, at kroppen og åndedrættet er dine anker, som du altid kan forbinde dig med, og som bringer dig tilbage til det, der er lige her og nu.